til at 6 rækketure rundt her fra Ida Marie Strohmann, dagens patrioter og 2 års krise. Fejlfri tid, tiden 62,1. Startsignal, det har vi til start nummer 6, Cecilie Høj Rasmussen på Sweekies. Rytteren under Karlens Losen er så ved start 7, Louise Hansen. Cecilie Høj Rasmussen, hun er 12 år, kommer fra Roskilde. Hun rider for NSR. Og det er altså Sweekies. Træneren det er Lars Vangsby. Hendes bedste resultat i 2013 er hun vundet til landsstævnet Aarhus i Gustav placeret af til Baltic-Cup-finalen i december. Hendes bedste største til det Baltic-Cup i Sverige. Hendes mål for 2014 er S med en masse gode resultater på landsplan og internationalt. Det blev til 4